Kære lyttere, nu skal I sætte jer godt til rette, for nu kommer historien Den sorte skygge. Langt ude i skoven lå der engang et lille hus. Der boede 4 voksne: Heida, Mie, Laura og Trixie. En dag, da skovfuglen kom forbi, gik han over og bankede på døren. Men der var ingen, der åbnede. Han stod lidt og ventede, så gik han ned. Det var da underligt. Der er ikke nogen hjemme. Så kom skovfuglen forbi et bord, hvor der lå en dagbog. Han åbnede den og kiggede nysgerrigt i den, og så læste han. Kære dagbog, i dag fandt vi Heida ligge død ude i køkkenet. Vi vendte ham om, og alle indvoldene røg ud. Trixie blev så bange, at hun løb skrigende ind på sit værelse og græd. Næste morgen var de kommet så nogenlunde over chokket med Heida. Nu har jeg lavet hullet. Kom med ham, så lægger vi ham derned. Okay, kommer du lige og hjælper? Jeg kommer nu. Da de lige skulle til at lægge Heida ned i hullet, kom der en mand. Hvad fanden laver I? Vi holder begravelse. Vores bror er død. Det er jeg ked af at høre. De lagde deres bror i hullet og græd. Pludselig hørte de nogen råbe om hjælp langt inde i skoven. Hjælp! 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 Hørte I det? Ja. De 3 piger var lidt oppe at køre over det med deres bror. Hvad er der galt, Laura? Jeg hører underlige lyde. De sad længe og tænkte over det med de lyde. Hvem tror I, det var, der råbte? Jeg ved det ikke. Samme aften. Trixie var skræmt fra vid og sans og sad bare og kiggede ud i luften. Hvad er der galt med Trixie? Hun ser så underlig ud i ansigtet. Jeg ved det ikke. Hun har siddet sådan længe, synes jeg. Mie og Laura var ved at blive bekymrede for Trixie, så Mie og Laura tog en spand iskoldt vand og hældte ud over Trixie. Hvad fanden laver I? Klokken var ved at blive mange, så de gik i seng, men Trixie kunne ikke sove. Hun hørte lyde og var vildt bange. De 2 andre vågnede og kom ind til Trixie. Hvad sker der? Jeg hører lyde. Mie og Laura gik begge over og krammede Trixie. Skal jeg lægge mig herinde og sove? Det må du godt. Okay, så gør jeg det. Trixie begyndte at gå i søvne. Den sorte skygge. Den sorte skygge. Hvad snakker du om, Trixie? Laura, vågn op. Hvad er der? Trixie taler i søvne. Hun siger noget mærkeligt. Kom, lad os følge efter hende. Jeg kan høre, hun begynder at gå. Trixie begyndte at gå længere og længere ind i skoven. Mie og Laura fulgte stadig efter Trixie. Og pludselig hoppede der et æren frem op foran den. Bare rolig, det var bare et æren. Kom nu, vi skal holde øje med Trixie. Hun må ikke blive væk. Trixie gik ind i et træ og vågnede. Af for fanden. Hvad sker der? Og hvor er jeg? Du er ude i skoven. Du gik i søvne. Det er ligesom om, der er noget, der følger efter os. Det er noget vrøvl. Det er noget, du fantaserer. Skal vi ikke bare gå hjem? Pludselig var der en, der tog fat i Laura. Og da Mie kom hjem, fandt de ud af, at de manglede Laura. Hvor er Laura henne? Hun er sikkert inde på sit værelse. Prøv at gå ind og kigge. Trixie gik ind på Lauras værelse. Hun kiggede godt efter, om Laura var der. Men hun kunne ikke se hende og løb ud til Mie igen. Mie, Laura er ikke på sit værelse. Er du sikker? Lad os lige gå ind og kigge sammen. Så gik Mie og Trixie ind på Lauras værelse, men de kunne ikke finde hende. De løb ud af døren og ind i skoven. Mie og Trixie finder Laura. Hun er ikke helt død endnu. De hører, der er nogen, der siger noget. Nu skal du dø, Laura. Nej! Lander hun om. Nu dør hun. Laura døde, imens Trixie og Mie så det. Trixie begyndte at græde. Nej, hvorfor også hende? Vi havde brug for hende. Så rolig. Vi skal nok klare det. Dagen gik, og det blev mørkt, og Trixie lagde sig i seng.
Men Mie skrev i deres dagbog. Kære dagbog. I dag døde Laura. Hun blev kvalt. Mig og Trixie er meget ked af det. Nu er det kun mig og Trixie, der er tilbage. Vi skal holde sammen. Natten gik, og de sov roligt, bortset fra Mie. Hun havde mareridt. Mie, vågn op. Mie, vågn op. Trixie lagde hovedet på Mies hjerte. Hun kunne ikke høre det banke. Nej! Du må ikke dø. Trixie så på en stor, sort skygge. Kan du huske mig, Trixie? Nej, jeg kender dig ikke. Hvem er du? Jeg er din bror, og jeg dræbte vores søskende. Men hvorfor? Fordi jeg ville mig ind, og så ville jeg komme på det. Farvel, kære søster.